Hejsa og velkommen til. Jeg har valgt at lave den her lille korte video, fordi jeg har fået nogle spørgsmål både fra kristne og fra ikke-kristne, som jeg synes, jeg vil besvare. Så derfor en lille video. Det hyppigste spørgsmål, jeg får, det er et, der hedder, sig mig engang, hvorfor er du sådan en mirakelmager, og du har fået særlige evner til at helbrede det syge, hvordan kan det være? Eller mange kristne, der siger til mig, det må være en særlig nådegave, du har fået. Ej, hvor er det fedt, og så videre. Men det vil jeg godt prøve at forklare lidt, fordi for det første, så er det ikke nogen særlige nådegave, jeg har fået. Det er et valg, jeg har taget. Men lad os tage udgangspunkt i Bibelen. Se, Jesus han gik jo på jorden som Guds søn. Og hvis vi tager fat i Markus evangeliet, så vil jeg lige læse en lille passage her, hvor Jesus han faktisk befaler sin disciple. Og en disciple, det er altså bare en, der tror på Jesus. Det vil sige, jeg er en Jesu disciple, fordi jeg har valgt at følge Jesus. Jeg har valgt at tro på ham, tage ham ind i mit liv som en del af mit liv. Så man kan godt kalde mig disciple med et lidt gammelt ord. Der står her, fra Markus evangeliet kapitel 16, der, fra vers 15, der står, senere gav Jesus sin disciple følgende befaling. Og det her, det er altså ikke, hvor han siger, vil I ikke godt være søde? Det er en befaling. Det betyder, gør det. Der står så her, gå ud i hele verden. Og prøv lige at lægge mærke til, der står, gå ud. Der står ikke, vil du ikke godt være sød og gå ud i verden og fortælle mig, hvis du synes, det er sjovt. Nej, det er faktisk en befaling, han giver os, som tror på ham. Gå ud i hele verden og forkynd det gode budskab for alle mennesker. Den, der tror og bliver døbt, vil blive frelst. Men den, som ikke tror, vil blive dømt. Og disse tegn skal følge dem, der tror. Med fuldmagt fra mig skal de drive dæmoner ud. De skal tale i nye tunger. Og hvis de kommer til at tage på slanger, vil der ikke ske dem noget. Skulle de drikke gift, vil det heller ikke skade dem. Og de skal lægge hænderne på de syge, så de bliver helbredt. Det vil sige, det er altså alle kristne her, alle dem, der vælger at følge Jesus, der får befalingen, at vi skal gå ud og fortælle om Jesus. Vi skal også lægge hånden på de syge, og vi skal se, at de bliver helbredt. Er det så mig, der gør noget? Er det mig, der er en eller anden mirakel med jer? Nej, det er det ikke. Fordi Jesus han giver fuldmagten fra ham. Det vil sige, da Jesus går på jorden, der er det Jesus, der helbreder igennem disciplene. Lidt senere i vers 20, der kan man se, hvordan disciplene de går, der står så. Og disciplene gik ud alle vegne. Det vil sige, de lystrede altså på budskabet, fordi de troede på Gud. Så de gik, de valgte at gå. Så der står, at disciplene gik ud alle vegne og forkyndte budskabet om Jesus. Og Gud gav dem magt til at udføre tegn og under, som bekræftede, at budskabet var sandt. Det vil sige, at Jesus døde for vores skyld, at han opstod igen for at tage vores synder, så vi kunne få evigt liv, hvis vi tror på ham. Det budskab, det gik disciplene ud og fortalte. Men der var mange, der var skeptiske, mange, der ikke troede på det, og det er der også i dag. Og derfor har han givet os, som tror, igennem ham kan vi gøre de tegn og under, som Jesus også gjorde. Læser vi lidt videre i Lukas evangeliet, så står det igen, fortæl dem, at Guds rige nu er kommet, helbred de syge, det er ikke, vil du godt gå ud og være sød og helbrede de syge, det er nej, helbred de syge, oprejs de døde, gør de spedalske raske, og driv dæmonerne ud. I har fået det for intet, giv det for intet. Det er igen en befaling, det er ikke noget med, har du lyst til, så gør det, nej, Jesus befaler os at gøre det. Og går vi, så ser vi mirakler. Det, der så sker, det er, at Jesus, han dør. Han opstår igen på tredje dagen. Og efter han opstår, så går han rundt på jorden i 40 dage. Og så far han til himmels, op til sin far i himlen. Det vil sige, at den kraft, som Jesus havde givet disciplene, den er nu væk, fordi han er taget op til sin far i himlen. Derfor sender Jesus Helligånden ned til disciplene 10 dage efter. Derfor vi fejrer pinse i Danmark. Det er fordi, at Helligånden kommer ned til disciplene. Og i Apostlenes Gerninger, kapitel 2, der står der omkring det her, det vil jeg lige prøve at læse for dig. Der står, pinsemorgen var alle disciplene forsamlet på ét sted. Pludselig kom der en susende lyd ned oppefra, som et voldsomt åndepust. Og lyden fyldte hele huset, hvor de sad. Samtidig dalede der små flammer ned, som landede på hver enkelt af de tilstedeværende. Således blev alle fyldt med Helligånden. Og de begyndte at tale på fremmede sprog, som de ellers ikke kendte. Det var ånden, der gav dem ordene. Det vil sige, at Helligånden kommer nu og tager faktisk bolig i den, som tror.
Og derfor har vi stadigvæk den samme kraft at gå ud og lægge hånden på de syge, fordi Helligånden i dag virker igennem os. Læser vi lidt videre, så skriver Paulus, han skriver i sit brev til Efeserne i kapitel 3, vers 20-21, der skriver han, Gud virker gennem os med sin kraft og kan gøre meget mere, end vi beder om eller forstår. Lad os som hans menighed til enhver tid, både nu og i al evighed, give ham æren for, hvad han har gjort muligt gennem Jesus, som er Messias. Det vil altså sige, det er helt klart her, det er Helligånden, det er Gud, der virker igennem os. Vi skal huske at give Gud, vi skal give Jesus æren for det her. For det er ikke mig, der er en mirakelmager. Det er ikke mig, der har fået en speciel nådegave, eller hvad man nu kalder det. Nej, det er alle, som vælger at tage imod Jesus Kristus, som vælger at blive døbt, og som vælger at modtage Helligånden i deres liv. Vi har fået autoritet til at kunne gå ud og lægge hånden på syge mennesker, og vi skal se, at de bliver raske. Så jeg ved godt, det er måske lidt svært at forstå, fordi med vores intelligens herop, der vil vi gerne kunne forstå alt. Vi vil gerne putte Gud ned i sådan en lille firkantet kasse og sige, sådan, nu forstår vi ham. Og det er måske i bund og grund det, der er gået galt i rigtig, rigtig mange år, i flere forskellige kirkesamfund, hvor vi begynder at fortolke i Bibelen, vi begynder at forklare det i bund og grund det uforklarlige. Og det kan man ikke. Men hvis vi giver Jesus og Helligånden lov til at arbejde i os, hvis vi giver os selv lov til at læse Bibelen, som den står, uden at fortolke den, men bare læse det, og så gå på ordet, gør det, der står i Bibelen, så vi bliver fri fra vores intellekt, så vil vi opleve de vildeste ting. Det kan godt være hårdt indimellem, men det er en fantastisk hverdag at leve med Jesus. Hver eneste dag skal man tage sit kors op, altså virkelig være opmærksom på, jeg vil dig, Jesus, jeg vil dig, Gud. Når man gør det, så får man et rigtig, rigtig spændende liv. Og fokus flytter sig i ens liv til nogle helt andre dimensioner. Men mere om det senere i en eller anden udgave, hvis jeg får taget mig sammen. Men jeg håber alligevel, det gav dig nogle svar på, hvad det er, der sker, når jeg eller en anden kristen går på gaden og lægger hånden på de syge. Må Gud velsigne dig.